Yes, velkommen. Så er det simpelthen fredag igen. Fredag, weekend og sommer og alle mulige dejlige ting. Så jeg har bare været rundt her, som altid alene og flad og alt muligt. Det er jo lidt åndssvagt. Men jeg har ikke tænkt mig at stoppe med at betale på de lån, så. Så det må bare være sådan for nu. Man kan ikke komme godt igennem weekenden. Jeg sidder og læser om alt muligt mærkeligt, om pumper, ventiler og gasledninger og alt muligt mærkeligt. Jeg er ved at downloade her. Om kloakrør, gasturbin, autogas, biogas, naturgas. Jamen, hvorfor skal jeg gøre det? Det kan jeg jo godt gøre, hvis jeg har lyst til at prøve at sidde og læse om det. Jeg sidder og kigger efter mit glas, det står derovre. I stedet for at jeg ligger og glor Netflix eller noget andet. Jeg kan ikke komme til at spille computer. Så jeg har ikke læst i rigtig mange år. Det er derfor jeg har gjort. Jo, jeg har læst nyheder på Twitter. Jeg læser jo hver dag. Men jeg har ikke sådan læst lange artikler i bøger og sådan noget. 20 år jo. Siden dengang jeg var studerende. Læste jeg mange, mange tusind sider om måneden jo. Så jeg skal så lige i gang igen. Nå, det var meget sjovt at læse om alt muligt. Jeg ved jo ikke en masse om naturgas. Du snakker om masse om gas fra Rusland, som bliver lukket og sådan noget. Men hvad naturgas er for noget, og hvad er en gasmotor? Jeg tror, man bruger de der store gasmotorer. Altså kæmpe store motorer, som bliver kørt på naturgas. Og anden form for gas, det bruger man på sådan nogle kraftvarmeværker. Det er sådan nogle motorer, de kan køre døgnet rundt. Det er sådan en kæmpe motor. Sådan en, ja, sådan et kraftværk. Ja, de kæmpe motorer, de kan selvfølgelig lave strøm. Det er jo det, der er problemet. Så når, altså, Rusland har jo slukket. Og det der Nord Stream 1 gasledning har de jo lukket under. Over halvdelen af gassen til Tyskland nu. Så klart den tyske industri, og man kommer til at mangle strøm og sådan ting. Så det er ligesom at have en kæmpe landsby, hvor man slukker på halvdelen af strømmen. Jo. Nej, det er jo så svaret til, at man slukker på halvdelen af strømmen til København. Jo. Så er der jo mange ting, der ikke kommer til at fungere. Så derfor så kommer prisen på energien jo, men der er jo hele tiden ved at være, at dem der har penge kan få det nok så. Jamen så vil prisen på strøm og energi nok stige, altså det er jo nok så på en eller anden måde. Jeg ved ikke hvordan man gør det, når man, hvis det er kun dem der har mange penge, som kan få alt det, hvordan de gør det. Så fordi der er jo bare strøm i, når man tænder for en stikkontakt, så er der jo altid strøm jo. Så skal det jo være sådan, at der er sådan en måler ind til alle hjem, så man kører ligesom gamle dage. Man havde sådan nogle mønter, man puttede i køkkenet, der havde man sådan nogle mønter. I sådan en gastæller, så putter man nogle 5 øre i, og så købte man en vis antal mængde gas og sådan noget. Så bliver det jo på den måde, det bliver stort forbetalt. Jeg forbetaler, jeg bruger for 2.000 kroner strøm til min lejlighed. Når de penge er brugt, jamen, så bliver der, kommer der ikke mere strøm. Og sådan kan de jo gøre det, hvis der bliver sådan strøm. Og nu arbejder de altså på, at der er masser af mulighed for at få strøm, ja, og energi. Det er jo deres politikere ansvar for at gøre det. De kan jo lave vindmølleparker og solceller, og de kan jo fjerne afgifter på solcellepaneler. Og fjerne afgifter på vindmøller og strøm og sådan noget til det. Det ved de jo ikke, jo. De skal jo fylde statskassen op med afgifter og penge og sådan noget. Altså, bortset fra, at vi har nogle af de verdens højeste skatter i Danmark, altså personskatter, så er der også heftige skatter på alt muligt andet, vi bruger på strøm og energi og mad og afgifter og moms og alt muligt. Så vi er jo nok en af de højst beskattede lande i hele verden. Det betyder også, at det er jo så uanset, hvor jeg rejser hen i verden, jamen, så vil det være billigt at leve for mig. Ja. Altså hvis jeg lige meget, hvor jeg rejser hen i verden med min førtidspension, lige bortset fra Norge eller sådan noget, eller Sverige eller sådan noget, så er det billigere for mig. Om jeg rejser til Bulgarien, så koster alting nærmest halvdelen. Så, men nu var det ikke en video. Kan I have en god fredag, god weekend.